Hej YouTube, Melee Dudu her, og i dag, skal spille noget Modern Warfare 2, MW2, og sikkert det her sted. Jeg skal lige vente. So we can... Jeg lavede en Minecraft-video i går. Og jeg synes altså ikke, det er okay, det der med hate. Altså, kig bare lige stop det der hate seriøst. Det er fandme noget. Altså, hvis I skal hate, så lad bare lade mig skrive noget. Bare tænk det. Nej, lad mig skrive det. Let's do this. Okay, jeg er tilbage. Jeg var nødt til at tænke min grafik, fordi at jeg kan ikke filme, mens jeg spiller Modern Warfare. Det lægger lidt. Så, men jeg fik masser af hate i går. Og det kan jeg altså ikke lide det der. Det er simpelthen ikke acceptable. Fuck it for det. Rumpe shupidupidupidupidup. Ja, så load on. I gang med at finde på YouTube. Let's watch his diver come to her. Fucking no conflict. Oh my gosh, some of the hilarious. Prestige mode. More info connect into Prestige. Prestige 4. Så klapper vi lige om, ikke? Synes jeg fandme lige skal. Det er fandme godt. Nu skal jeg starte forfra min klasse. Og hvis der er nogen, der spørger, jeg har været på Steed Master 2 gange. Og hvis I ikke tror dem, så lad være, fordi jeg har beviser med, at jeg gider lige nu, fordi jeg er på vej ind i en mega syg map. Og jeg gider ikke til at wow det. Men jeg orker ikke at wow det. Og jeg får virkelig ondt i mine fingre, når jeg knækker dem. Det går sgu ikke godt. Okay, jeg er ikke så syg til Modern Warfare. MW2. Det er jeg ikke syg til. Men jeg vil bare lige spille det. Bare sådan game. Ligesom jeg er god til Hunter Games. Det er der hele tiden. Okay. Min Counter-Strike, det er okay til. Min Counter-Strike, der er bare problemer i. Ja. Jeg har kun de her lorteguns. Det er faktisk min første map, det er spillet, det her spil. Hvorfor lærer jeg så meget?
Jeg er nødt til at leve med den. Jeg vidste det. Fucking ged mig. Cover me. I'm reloading. Oh my god. Whoa! Assist. Assist. Enemy care package incoming. UAV online. Was mit der Banner? Warte mal so. Oh my god, I don't see that either. We lost the lead. Filming der. Hilfe. Enemy UAV online. Enemy care package incoming. Enemy care package incoming. UAV online. Oh my king. Oh my god. Enemy areas incoming. UAV online.
Oh my god, man, det var ikke engang det der. Jeg følte mig sådan, jeg ikke kan rige mig til det. Det er sådan en luk. Oh, nice, man! Okay. Jeg kan ikke præcis. Cover me, I'm reloading. Hvem 13 tror seriøst? Det var fandme en lorterunde det der. Wow. Okay, jeg tror ikke lige, jeg vil finde det her mere. Det er min tur. Jeg kan lige få lov til at se den. Ja. Det er min tur. Parkourbane, som er ved at blive lavet. Et eget hus. Sværgen. Jeg kan ikke huske, hvad det skulle blive. PvP-arena. Ja, den er altid åben. Jeg skriver IP'en ned i beskrivelsen. Ja. Husk, I kan abonnere op. Og nej, nedenunder tror jeg det er. Og I kan kommentere også nedenunder. Og der er logins med. Så I kan simpelthen. Det er sådan noget. Game mode. Nej. Ups. De op. Søg noget. Så. Jeg har lige dialog mig selv. Se, du kan ikke ødelægge noget. Her. Kom bare tilbage. Og det samme her. Ja. Og så her, hvis du kommer direkte ind, så må du godt PvP, og du må ikke PvP udenfor her. Herovre der kan du sagtens ødelægge, tror jeg. Ja, her kan du sagtens ødelægge. Lad os simpelthen også ødelægge det her klasse her. Ja. Okay, men lad det være med at ødelægge det her.